folkens, i dag skal vi spille lidt Call of Duty, som I nok kan se. Jeg ved ikke, hvorfor jeg laver en video, der er dårlig kvalitet og alt muligt, men det er fordi, jeg ikke rigtig finder ud af den her fucking gamle lort PlayStation. Og vi prøver bare lidt, så vi ser, hvordan det går, og ja, I må ikke se den. Det er fucking dårligt. Det er lige om. Jeg har bare lyst. Fuck. Helt sikkert. What the fuck? Fuck, han kan bare ikke se. Næste ser han død. Oh fuck! Han er klam. Hvordan kunne jeg ikke se ham? Oh fuck! Kom nu! Fede delklasker. Næste bube! Åh, fuck. Au, fuck. Og jeg ved godt, det er lidt pinligt, for jeg ikke har fået det. Ej, jeg fik ham sgu. Yes! Jeg skulle ikke meget fik ham. Fuck. Why am I so shit, man? Det plejer så at være sådan lort her, det mener jeg. Please, tro på mig. Hvad fuck sker der? Dø. Der må sgu være nogen, der står deroppe der. Fucking irriterende, der står og snakker. Så der var en der. Sværord. Nakker den næste, der hovedet bare kigger på mig. Nej! Hvorfor er jeg så lort lige nu? Det er langt siden, jeg spiller ud af at spille. Jeg er normalt på Xbox One og spiller. Fuck! Stab ham! Yes! Fuck, fedt endelig. Kamera lige ned, indtil jeg bliver lidt glad igen. Måske det fucking nej, det er det. Everybody dø. Ja! Skills. Men jeg sagde ikke, fuck! Fucking lort! Fuck, han er også en syg gammel. Ej! Og men fuck jer min klasse, der sidder med videoer og bare siger, at jeg er fucking loner. Og sidder og laver fucking lorte videoer. Fordi jeg ved det allerede. Var det det? Host migration. Det er bare fordi min fætter siger, at jeg skal lave de her videoer. Jeg laver ikke andet end at skrive. Jeg laver en video. Jeg får lavet lidt. Det var ikke sådan, der var ondt ment, men jeg siger det bare. Der er der musik her. Så jeg kan sige det her. Og nu går det bedre, det går bedre. Jeg er meget bedre til det der fucking bare alle andre spil.
var det. Tak fordi I så med. Vilas, som er min fætter.